Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi noget lidt andet. Kan I huske dengang jeg lavede mad? I ved, jeg startede med at lave mad. Det kommer vi lidt til at gøre igen i dag, men vi kommer til at kombinere med fiskeri. De sidste par gange vi har været ude at fiske, har det været meget amatørorienteret tur. Men i dag kunne jeg faktisk godt tænke jer at vise jer noget, jeg faktisk føler mig ret selvsikker i, nemlig hvordan man fanger torsk. I dag er det blevet tid til at lave en catch and cook video med Københavns torsk. Så i dag er vi som sagt ude for at fange en torsk og forhåbentlig tilberede ham til et lækkert måltid sammen med jer. Torskefiskeriet er en rigtig dejlig måde at starte med at få fisket på, og det kræver ikke særlig meget udstyr i forhold til nogle andre typer fiskeri. I sin enkelhed kræver det egentlig bare et tjekhoved, et lille gummidyr, fiskeline og en fiskestang, og så et god vel tålmodighed, så kan du faktisk fange en torsk. Teorien er egentlig, at man tager sit tjekhoved her og kaster ud. Lad det falde ned mod bunden, og så langsomt sørg for, at man, imens man holder sig langs bunden, får trukket ind med nogle bevægelser i et langsomt, kan man sige, swing, der ligesom piger torsken til at hugge. Det er nem fiskeri, det er meget tilfredsstillende, når man fanger noget, men det kan godt være lidt svært, hvis ikke du ved, hvor du skal hen. Det er i dag, vi er taget til København. Vi står faktisk under en bro lige nu. Vi står ved Sluseholmen, som er det eneste sted i København, der faktisk har decideret strømfald. Sluseholmen er sådan lidt i højsæson, lidt put and take-agtig i sin følelse, både med de forskellige broer og placeringer, man kan fiske af. Men det er faktisk et rigtig godt sted både at fange ørred, makrel, torsk og hornfisk i deres respektive sæsoner. Derfor har vi i dag taget udstyret med, og vi prøver at få fisket det en lille smule af. I dag er der skarver. Jeg kan se, at en skarver har nakket en fisk allerede nu. Så han er før mig. Det er skønt. Så vi går i gang med det samme. Okay, vi er faktisk på vej væk fra slusen nu, simpelthen fordi, at jeg ikke har fanget noget. Og så undrer jeg mig over, nu når jeg prøver at lære jer at fange, hvorfor jeg ikke fanget noget. Der er sæler. Men jeg har aldrig set, når der er sæler, så kan du lige så godt pakke sammen. Det skræmmer fiskene, og de spiser dem, og er meget bedre til at fange dem, end du nogensinde vil blive. Derfor tager vi nu ind mod fisketorvet og Ophelia Plads og håber at fange nogle der. Så hvilke jigs størrelse skal du så bruge, når du skal ud og fiske, fordi at, altså det skal vel ikke kun være sådan en her, og nej, det skal du ikke, men der er simpelthen så mange valg at vælge imellem, så gå ned i din grejhandler og hør, hvad der virker bedst i det område, hvor du fisker. En god huskeregel er, at jo mørkere vejret er, jo mørkere farver vil du have, og omvendt jo lysere det er, jo lysere farver vil du have. Jeg har noget krebsdyr i UV, jeg har noget gummidyr i UV, som I kan se her, og så har jeg generelt sådan en lidt sjov hundestabilisation. De her to her er ret giftige, fordi de har UV. Og torsk ser altså belysning. Derfor anbefaler jeg helt klart at gå med sådan nogle her. Så da jeg sagde, at torskefiskeri er nemt, og alle kan være med, så er det altså ikke altid tilfældet. Ligesom det er med alt andet fiskeri, så er det altså sådan, at hvis fisken ikke er der, så er det der ikke. Så er det lige meget, om du bruger de rigtige udstyr, de rigtige teknikker. Hvis fisken ikke er der, så er det der ikke. Og derfor er det vigtigt, at I kan se, ligesom jeg gør, og holde sig mobil, så man ligesom kommer rundt omkring. I København er det heldigvis så nemt, så længe du har en cykel eller en bil, så kan du komme fra plads til plads, uden du behøver at bruge den store tid på det. Og et generelt godt regel er, når man fisker langs kajen inde i København, at man stopper op omkring med et par 100 meters mellemrum, fisker lidt af og rykker sig videre maks inden for 10 minutter. Når det er sagt, så har jeg ikke fanget noget. Hvis jeg nu havde set, der var sæler, så havde jeg ikke stået og fisket i slusen i 4 timer. Fordi at alle ved, at sæler equals zero fish. Jeg har ikke mere tid tilbage i dag, så jeg tænker, at vi tager et par kast mere. Og hvis ikke, så må vi håbe, at vi kan fange torsk på bunden til jer. Så vi har lige følgere, og en vigtig ting, når man fisker efter torsk, er at være tålmodig og ikke trække sit jig-hoved for hurtigt. Og det var lige det, jeg gjorde, og så jeg torsken følge efter, og så blev jeg lidt irriteret. Så selvom jeg ikke har mere tid, så tager vi 10 minutter mere og håber.
Okay, så det er blevet den 2. december, og vi hopper ud til noget vinterfiskeri. Jeg tror, at Nordhavn kan levere. Nå nej, vent! Før jeg har tændt kameraet, det kan den allerede. Er det ikke fedt? Prøv lige at se den her større. Er det ikke for fedt? Prøv lige at se, hvor flot han er. Wow! Han har bare slugt det her blink, mand. Så her har vi intet mindre end en god københavnsk havnetorsk på godt og vel de 60 cm. Den der måler 59 cirka. Men jeg tog jo herud. Faktisk, jeg er på vej hjem til middag med min familie. Men jeg tog herud hurtigt, for jeg sad og tænkte, ej ved du hvad, det har simpelthen været sådan et skodvejr en længere periode. Og det er endelig skyfrit, og det er sned, og det er minus 2 grader, det er skide koldt. Kameraet lå egentlig bare i tasken, og jeg har slet ikke tænkt mig at filme mere. Den her Catch & Cook video, jeg havde faktisk ikke tænkt mig at skrotte den. Men en time i Københavns havne på de rigtige tidspunkter kan altså levere noget fisk. Så jeg tænker, at ham skal vi hjem og tilberede, så lad os få gjort det. Nå, men vi kommer ind i køkkenet. Det er så min mors køkken, for som sagt skulle jeg egentlig hjem til familiemiddag. Jeg skulle slet ikke fiske i dag. Men vi skærer lige ham her hurtigt ud og smider på fryseren, og så laver vi en lækker fiskeret efter. Så vi skal selvfølgelig have fileteret vores torsk, og før jeg gør det, så tør jeg lige alt snasken af. Det er ret farligt at holde på en torsk, der ikke er tørret af. Start med at tage en kniv og køre ned langs ryggraden. Eventuelt tage en lidt mindre skarpere kniv, og så placere kniven langs benene. På den måde kan I faktisk få kørt hele fileten af stille og roligt, ligesom jeg egentlig gør her. Man kan også bruge en fileteringskniv, men det havde jeg altså ikke lige ved hænderne hjemme hos min mor. Når fileten er sat ned, er der en lille smule ben, vi skal have fjernet, og det er ikke mere end 10 cm ind. Følg jer frem, og så bare skær dem fra. Pus din filet, så den er klar til at ligesom blive tilberedt, og så smider vi den egentlig bare i fryseren, for så er den sådan set klar til at blive brugt til vores friske ret. Vi skal have lavet en ceviche i dag, venner, og her ser I alle ingredienserne, vi skal bruge. Ceviche spiser vi med chips til dagens anledning. Den ceviche, vi laver, starter vi med en tiramælk. Tiramælken bliver lavet af citronsaft, limesaft, grebsaft, appelsinskal og citronskal, som I kan se her. Der er en opskrift på vej til jer, venner, heldigvis, men I kan se, at det er egentlig en tiramælk, man laver. Tiramælk laver man som sagt med de her ingredienser. I tilføjer også en teske sukker til en halvanden. Så går I gang med at snitte nogle chilier. Chilierne skal være tyndsnittet, og det samme gør jeg med nogle jalapenos. Det skal ikke være store stykker, venner. Det bliver en ubehagelig oplevelse. Tag så og finsnit noget rødløg, og udvælg et par radiser i en god størrelse, som vi snitter helt papirstynde. Mango skal vi også have. Vi tager fine mangotørn på størrelse med løgene. Alt det smider I bare ved jeres tiramælk sammen med en lille smule koriander, og så skal det egentlig bare lige stå og trække i 10 minutters tid. Nu kommer stjernen, fisken. Fisken vil vi godt have skåret ud i centimeter tern af 1x1, det vil sige 1 cm på bredden og 1 cm på højden, så start med at skære det ud. Sørg for at lave nogle lænde bevægelser, så I ikke ødelægger fisken, den er meget skrøbelig. Man kan med fordel godt, når den er frosten for resten. I putter nu al jeres torsk op i jeres tiramælk og sætter den på køl i en time. Det man skal have gjort efter en time, det er at man skal fjerne sin fisk, for hvis fisken bliver ved med at ligge i citronsaften eller tiramælken, så bliver den overtilberedt ligesom i norm, så det er det jeg gør nu. Og så kan man selvfølgelig pynte den en lille smule af, og ja, det er ceviche. Faktisk så synes jeg, at ceviche er en super lækker habber. Ideen er egentlig bare, at du tager en god tortilla chip, for noget af dit lækre ceviche på her, med en lille smule brøndkars, lidt af det hele, kan man sådan set sige, med chili. Og så er der faktisk ikke andet at sige end tusind tak, fordi I så med, venner. Det her, det bliver en super, super, super lækker torskeret. Kunne I tænke jer en fuld opskrift til ceviche her, så er den heldigvis på vej. Der kommer et helt video til jer i næste uge med, hvordan det er, man laver ceviche, som vi har gjort det her nu. Men ellers tusind tak for at se med. Jeg håber, I får fanget nogle super, super lækre store nytårstorsk, og eventuelt kan lave det her som en lille appetizer eller forret til jeres kammerater, venner, familie, kærester, børn, whatever. Tusind tak for at se med. I kan eventuelt trykke på subscribe, like-knappen og en lille klokke, for at se, hvornår I uploader næste gang. Og ellers så velbekomme. Bare godt.